de lyver sig 50% bedre til jobsamtaler, ikke? Kvinder, de gør sig 50% dårligere ved at fortælle alle mulige unødvendige sandheder om, hvad de ikke kan. Bare for at være på den sikre side, ikke? Hvorfor tror du, der er så få kvinder, der spiller poker? De er dårlige til bluff. Du er simpelthen nødt til at skære igennem og sætte dig for bordet. Hvis du viser dem, du er leder, så er du leder, ikke? Du er 10 minutter i B.S. Christiansen, det ved du godt, ikke?